Ved sammenlukningen er vi til stede hele tiden også. Og det kræver også, at vi finder det helt præcise tidspunkt, hvor de skal lukke sammen på. Det vil sige, at vi skal holde øje med, hvordan hundens adfærd og hendes arealudnyttelse er. Milestone videoovervågning har givet os mulighed for at kunne følge med i de tidspunkter, hvor dyrpassen ikke er til stede på arbejde også. Blandt andet i fødehulen, så hvis vi får en forhåbentlig succesfuld parring, og en dermed også drægtighed hos hunden, jamen, så vil hun begynde at gå ind i sin fødehule, hvor hun vil føde 1 til 2 små unger også. Der sidder også videokamera derinde, som gør, at vi har mulighed for at følge med i, hvor langt hun er i sin proces omkring sin drægtighed.